Hi YouTube tutorial game news med Lego Didio. Vikings 3-1. Jeg troede det var mere massiv. Det er en ny begyndelse. Sorry fordi vi har slettet vores gamle videoer, men der var et problem med vores intro. Ja, men nu er vi tilbage igen. Og den her gang holder det. Ja. Det her det er en server, som vi har fundet bare random. Og den skulle vores første video vist også gerne køre på. What the fuck, jeg kom på et eller andet Skyblog. Men Så det her det er i hvert fald vores lille startervideo, hvor der vi vil tale om alle de ting, som der vil ske på vores kanal. yeah. Men vi vil spille andet end bare Minecraft. Vi vil også spille Take It, Age of Empires, Call of Duty. Don't Stray og mange andre. Ja. Men Vi vil også lave sådan noget som alle de store YouTuber, som sådan noget Minecraft noget, der bare har et eller andet 70-80 episoder. Wow, shit, der kommer ud. vi regner i hvert fald med, at vi vil lave vores første, det er i hvert fald vores første video, og så vil vores næste video komme herinde fra. Og så vil vi lave et godt langt episoder herinde. Her, det er et hul derovre ved toppen. Det vil jeg sige ud. Nej, det kan jeg ikke. Vi ses. Her! Vi ses! Ses.